politiske spor her. Hvad har været definerende for hende som statsminister her det første halvår? Det har været at skabe en tro på, at hun er kompetent nok, at hun er ansvarlig nok. Og det er så det, der betyder, at nogen synes, hun er alvorlig. Og det er en alvorlig sag at tage ansvaret på sig på hele Danmarks vegne. Så hun skabte et forståelsesgrundlag og en parlamentarisk situation, som giver hende et politisk bevægelsesrum. Og så har hun et fuldstændig enig parti bag sig. Mm. Det er meget godt udgangspunkt. Og så har hun så jo også fået dannet en regering med super dygtige unge mennesker, med gåpåmod og med optimisme og uden lige i lasten af forskellige personsager, som vi har været vidne til de sidste 20 år. Det er godt, at jeg fik introduceret dig som socialdemokrat. Jamen, du har jo også fået tegnet et portræt af Mette, selvfølgelig som statsminister, men jo også som menneske. Og du nævner bare selv her indledning, at hun har fået det her ryg for at være meget alvorlig. Ja. Altså, og nogen vil ligefrem sige dyster. Er du enig i den karakteristik? Jeg synes ikke, hun er dyster. Jeg synes, hun har taget ansvaret på sig med den alvor, som man kan forvente af en statsminister. Og det synes jeg faktisk, det kan godt være, at det tegner så lidt for tungt. Men det er også en tung opgave. Der er terrortrusler, der er klimakrise, der er måske nye flygtningestrømme, der er store uligheder. Så hun overtaget et statsapparat, som ikke virker optimalt. Altså det er jo skattesag, det er forsvar. Der kommer sandsynligvis mere, fordi at statsapparatet havde været misligeholdt i 20 år under en borgerlig regering. Og det ved hun jo, at det er en svær sag. Hver gang der dukker en sag op, så peger pilen jo på hende, selvom det måske er noget, der er sket for 7 år siden. Ikke? Når du så ridser det her op og den her alvor, hvad forventer du af aftens tale? Både på det indholdsmæssige, og hvad kan man sige, også af karakterer til det. Jeg tror, hun vil gøre sig meget umage for ikke at være dyster, men at være alvorlig og at være ansvarlig, men også give folk en håb og en tro på, at vi er gået ind på et andet spor, der peger på en bedre miljø, en større lighed i samfundet, bedre uddannelse, og så det, som nu har været temaet tidligere, at der er nogen, der skal have nogle nye rettigheder, selvom det ikke er op i tiden at give folk nye rettigheder, så er der nogen, der har behov for det. Hvad forventer du politisk, at der vil komme, og hvor konkret i øvrigt tror du, at vi skal forvente, det bliver? Det synes jeg er svært at spørge om. Jeg tror ikke, det bliver meget konkret i en nytårstale, men lidt tættere på, end hun har været tidligere, det vil jeg måske nok tro. Men altså sådan som Kristian Thulesen Dahl gerne vil have det, det får han ikke. Men det politiske spor, altså hvad vil hun komme ind på? Tidligere tilbagetrækning? Tidligere tilbagetrækning, klima, sigte efter en større grad af lighed i samfundet. Jeg tror, hun vil gøre meget ud af at have det lange lys på. Det er ikke noget, altså det forståelsespapir, som ligger som grundlag for hendes arbejde og hendes statsministerjob, det er jo relativt bredt, og der er selvfølgelig nogen, der har haft ønske om, at det skulle realiseres det første halvår. Og det skal det ikke. Så det kan godt være, at hun skal sige noget, som dæmper forventningerne til, at forståelsespapiret det er et 4-årigt program. Mm. Og den forståelse er der ikke i befolkningen. Der så vi jo omkring normeringer. Der var mange, der troede, at minimumsnormeringer i daginstitutioner ville komme den første finanslov. Og det sker ikke, og det vil være en glidende opstart til 4 års arbejde. Så er det en opgave, altså at dæmpe forventningerne i virkeligheden til, hvad man politisk kan komme i mål med, i hvert fald inden for en vis tidsperiode. Hvordan vil hun gøre det? Jamen, hun vil først og fremmest gøre det ved at være sig selv. Hun tror på det projekt, hun er gået i gang med. Hun har en god evne til at tale, ikke bare til folks forstand, men også ind i deres hjerter. Hun har en meget grounded personlighed selv, hvor både følelser og forstand er godt komplementerende i hendes personlighed. Og det er den, hun vil have behov for at udtrykke, så folk, der sidder derude, tror på,
Det er rigtigt. Mm. Det er den rigtige vej, vi er ved at gå, og vi tror på, at vi kommer i mål. Men du kan lige sådan, hun siden kom ind i Folketinget, det er det, du lærte hende at kende. Ja. Og det er efterhånden mange år siden. Mange år siden. Og der havde hun jo også en helt anden profil. Hun havde en anden profil, ja. Hun var ung, og hun var, meget idealistisk. Det er hun sådan set stadigvæk, men idealismen har jo en anden ramme, når man er blevet statsminister, og når man har noget erfaring. Så derfor har hun jo også flyttet sig på nogle områder i forhold til, da hun var DSU og da hun var konsulent i LO. Selvfølgelig har hun flyttet sig, det ville være mærkeligt andet. Så, men hun har stadigvæk en meget, meget klar linje i forhold til, hvor er det, vi skal bevæge os hen på den lange bane. Hun er ikke en statsminister, der går ind i detaljer på sine ressortministers områder. Det tror jeg, de er rigtig, rigtig glade for. Det har været ret irriterende for mange af os tidligere. Det gør hun ikke, men de er sikre på, at de har lederens opbakning, og de er sikre på, at hun har sat retningen på den måde, hun gerne vil. Og så er kunststykket jo så politisk, det er at få det brede samarbejde til at fungere, og det brede samarbejde, det går jo altså ud over forståelsespartierne, men også det rigtige brede samarbejde. Det er faktisk noget, hun mener ret alvorligt, og det er også noget, der giver folk en tryghed. Jo bredere forlig der er omkring lovgivningen, jo større tryghed er der i befolkningen for, at det holder. Mm. Det kan også være, at hun kommer ind på det brede samarbejde i aftens tale, som du også kommer til at se med spænding i hendes første tale som statsminister. Det er spændende. Ja. Tak for det, Jytte Andersen. Ja, velkommen. Og godt nytår.